Tag spiometeret ud af æsken. I din æske er der et etui til din Spiomatic-enhed, en Quick Guide, 2 AAA-batterier og et spiometer. Følg den Quick Guide, som følger med for at komme hurtigt i gang med dit spiometer. Åbn låget og indsæt 2 AAA-batterier. Sæt låget på igen. Spiometeret er nu klar til brug. Spiometeret er tændt, når det er åbent, og slukket, når det er lukket. Når spiometeret er åbent, har du mulighed for at tage mundstykket af, vaske det eller udskifte det og sætte det på igen. Åbn App Store på din Apple-enhed, find Spiomatic-appen og download den. Det er også muligt at finde appen via vores hjemmeside under Downloads. Når du har oprettet en bruger, skal du indtaste dine personlige oplysninger. Det gør du i Indstillinger, Profil. Her kan du indtaste personlig info. Du skal blot trykke på det, du ønsker at indtaste. For at få optimale målinger, bør du indskrive nødvendig personlig information.